Saukade. Lyser ren, en dejlig dag med solskin fyldt. Din værtos er også hans, så cremet gylden og så rig. Værtos er den følelse, som du aldrig glemme vil. Når en der elsker dig fortæller, at også du er noget specielt. More than a dream is what I give. The way we wanna live, more together every day. You give me wings and... Bestil din eksotiske vinterferie med Ving allerede nu. For eksempel Mexico, Cuba, Barbados, 2 uger med hotel fra 5.000 kroner. Få 250 kroner i rabat, hvis du bestiller inden 1. juli. Bestil katalog på 33 48 47 00. Samme styrke, bare mild. Vælg dit nye Electrolux kølefryseskab med døralarm. Det kan redde dine madvarer. Og hvem ved hvad ellers? Electrolux. Intelligens bag designet. Velkommen i den grønne skov, og hvor fuglene de sjunger. Så tager du den ikke sandwich. Måske det kan lukke munden på dig. Det virkede. Det er godt, at du kan få salat med kål på. Ja, så er der frokost. Vi hygger os. Jeg kan en vittighed. Det er det ene sønderjysk rugbrød fra Kobær, der siger til det andet sønderjysk rugbrød fra Kobær. Skal vi ikke gå i seng med en kop te, siger den. Så siger det andet rugbrød. Jo, hvis du lader være med at krumme i sengen. Ja, den er sådan lidt fræk. Sønderjysk skruebrød fra Kobær. Få nye briller med hjem på 1 time. Vælg frit for vores nye Express-kollektion. 1098 inklusiv letvægtsglas. Nye briller på 1 time. 1098 inklusiv glas. Lige nu i Synoptik. Kan du lide Nutella, kommer du nu til at holde endnu mere af den. For Nutella giver dig netop nu 10% ekstra i glasset til den sædvanlige pris. Nutella. Kvalitet, der bare smager. Nå, vi kan ikke komme i aften her. Jeg er blevet forkølet. Nå, lad slip. Nej, det er bare lidt influenza. Ha' en god fest. Tak. God bedring. Med 10.01 kan du også ringe lapbillig over Store Lillebælt. Ring på 80 90 0909 for gratis tilmelding. 10.01. Ring langt billigere. Der var der en gang, hvor jeg ikke kunne drømme om at gå i Netto. Folk i dag har jo indset, at det her, man får det billigste vare. Derfor. Jeg vil altid gå i Netto. Jeg glæder mig altid til sommeren. I lange lyse aftener. Alt det, vi oplever sammen. Om sommeren smager alting af mere. Og vi får frisk salat. Med Heidelberg dressing hver dag. For Heidelberg er smagen af sommer. Lise, godmorgen. Det er Henrik. Lejderglad.
14 tommer Philips Godmorgen TV til kun 89 kroner per måned. Og første måned 0 kroner. Ring 80 60 90 80 nu, så har du det i morgen. Kig ind i Danmarks nye billedugeblad. Tættest på det kendte, mest om de kongelige. Hver uge kæmpe tv-blad med masser af filmomtaler. Kig ind i denne uge. Derfor har Frederik valgt Dronning Maria. Linje 3 væltede Tivoli. Se alle de kendte. Alex og Joachim flørter. Vores søde hemmelighed. Vær også med i det nye gigantspil. Grib chancen nu og skrab dig til en lækker BMW. Skønne rejser og kolde kontanter. Introduktionspris kun 8,95. Kig ind. Køb det i morgen. I'm Chiquita Banana, and I'm here to say whose bananas are perfect. On the outside and in the middle, when it says Chiquita, it's a very good day to buy bananas. Han er en god betjent og en pæn betjent. Han er velorganiseret, og han går efter bogen. Seatbelt, it's the law. Nogle ting er værre end kriminalitet. For eksempel at være hundesitter. These are the simple rules. No barking. No slobbering. No chewing. No begging for food. Kærlighed betyder, at man aldrig behøver at sige undskyld. Fix him up so I can shoot him! Turner og hun kommer lørdag kl. 20 her på TV3.